Som I kan se, har jeg snollet en lille bitte smule vaniljeis ind. 16 forskellige slags, så nu gælder det altså om at finde den absolut bedste vaniljeis, vi kan finde i de danske supermarkeder. Der er jo kæmpe prisforskel. Inden tænker jeg lige at komme med de tre, jeg tænker er de bedste, og måske den eller de to dårligste, der er. Følg med heroppe og kig for at se, hvad det kan være. Hansen og Irma tror jeg er vanvittig. Og så den her. Nej, jeg tror også den her. Italiensk vanilje. Det lyder fornemt, og det kommer i sådan en lille pisbøt her. Den her og Hansen og Irma. Selvom Irma har eddermame skuffet indtil videre, så måske de ikke lige kan få lidt revanche på den her. Men lad os se, hvad det kan. Den her, den dufter, synes jeg, og ser lidt billig ud. Men lad os se, hvordan den smager. Altså, der er ikke rigtig så meget smag i den her. Den er sgu lidt kedelig. Konsistensen er også en lille smule grønne, synes jeg. Ah, det er faktisk ikke så meget. Den er lidt kedelig. Smagsløs. Ah, nu har jeg sat den helt ud. Og ved næste levende billede. Den her, den ser umiddelbart lidt lækker ud. Den her ligner, at den er bare presset sammen. Den her på en eller anden måde ligner, den her, der er blevet nusset lidt mere om. Også tydeligt at se her. Man kan meget mere se vaniljekornene i den her. Det holder selvfølgelig. Lad os se, hvad den kan. Den er udmærket, den her faktisk. Jeg er ikke helt blæst tilbage, men en klar mere cremet konsistens, end den anden har. Den er udmærket. Okay, den her har en tydelig forskel i udseende. Den er sådan helt gul i det, hvor de andre er sådan helt kridhvide. Dufter ikke så meget, men må ikke den smager anderledes. Lad os se, hvad den kan. Den er mærkelig, den her. Ikke særlig meget smag i. Konsistensen er fin og cremet, men der er nærmest ikke nogen smag. Jeg kan nærmest ikke fornemme, at det er den vaniljeis. Det kunne så godt have været en halvfesen karamelis. Ej, den er virkelig ikke god, den her. Den her er også helt hvid i udseende. Masser af vaniljekorn i, ligner det. Lad os se, hvad den kan. Har en underlig smag. Smager lidt af fisk. Jeg ved godt, det er mærkeligt at sige, men altså, det smager, som det lugter, når man går ind hos fiskehandleren. Ej tak. Så er den her. Meget, meget cremet i konsistensen. Stort set ingen vaniljekorn i. Lad os se, hvad den kan. Det her, det må være en af de helt billige. Hvor er den sløj, mand. Konsistensen er sådan fuldstændig ligegyldig. Altså bare sådan en helt presset vaniljeis. Der er slet ikke hygget om noget som helst. Det ligner, den bare er kamplade på en fabrik, og den bare mos ned i sådan en af de der papbøtter der. Nej, hvor er den her sløj, mand. Den her er også lidt mere gullig i udseende. Ikke mange vaniljekorn, man kan se, men indtil videre har det jo ikke betydet en skid. Lad os se, hvad den kan. Den her, den er heller ikke god. Jeg forestiller mig, at det her, det er den store bøt for Lidl. Hej, der er vanvittig klasseforskel i de her vaniljeis. Det er jo selvfølgelig alt sammen lavet på en fabrik, men forstå, hvad jeg mener. Altså, det her, det er sådan, den helt billige udgave for fabrikken, hvor den bare er blevet tyret igennem, hvor hurtigt og hvor billigt kan vi lave det. Dufter ikke noget. Det smager faktisk okay. Tydeligt, at fløden kan man smage i den her is. Men der er alt for lidt vanilje i. Det bliver bare nærmest en frossen fløde, man sidder og spiser her. Den er ikke helt skidt, men den er lidt bedre end de andre fire, men den er heller ikke rigtig god. Den er også helt hvid, den her. En lille smule vaniljekorn i. Konsistensen, ja. Lad os se, hvad den kan. Den er faktisk okay, den her, synes jeg. Der er ikke alt for meget smag af vanilje i. Den kunne godt have haft noget mere smag, men konsistensen er rigtig lækker. Den har sådan en god dybde på en eller anden måde. Det er okay. Igen, helt hvid is. Stort set ingen vaniljekorn i den her. Det her, det må også være en af de billige.
Hvor de andre, det er som om, de har lige sådan, ligesom en soft ice, man lige har puttet en lille smule luft i, for at gøre den lidt blød og lækker. Det har man altså ikke gjort med den her. Den er bare tæt pakket. Smagen er der heller ikke. Det er også en sløj omgang. Kan man fornemme det? Den er helt brun, den her. Den er også meget pakket. Den smager mærkeligt, den her. Den smager overhovedet ikke af vanilis. Smager som kagedej. Ej, fandme heller ikke. Nej, tak. Helt hvid. Jeg kan ikke se et eneste vaniljekorn i den her. Lad os se, hvad den kan. Oh, der er virkelig mange sløje. Den her er fandme også sløj. Smagsløs. Sløj konsistens. Fuldstændig ligegyldig. Hold da kæft med vaniljeis, mand. Den her, den ser lækker ud. Den er ikke helt kridhvid som de andre. Den har sådan lidt mere en lysebrun farve. Forestil mig, fordi det er, om der er mere vanilje i. Den er god cremet. Lad os se, hvad den kan. Smagen er ikke så meget, synes jeg. Konsistensen er der. Smagen, den kommer aldrig rigtig igennem. Nej. Den her ser også rigtig lækker ud, faktisk. Igen har vi den her lidt lysebrune nuance. Masser af vaniljekorn i lignende. Lad os se, hvad det kan. Den er udmærket, den her. Igen synes jeg, jeg mangler en lille smule smag. Men den er ikke dum. Den er slet ikke dum, faktisk. Igen en lidt mere gullig, lidt mere lysebrun nuance. Den er meget gul, den her, faktisk. Nogle flere vaniljekorn i. Lad os se, hvad den kan. Den smager ikke så godt, som jeg troede. Igen, jeg synes, der er meget, meget få af dem, hvor der kommer rigtig god smag af vanilje ud. Den her, det er sgu lidt en svag omgang også. Konsistensen er virkelig lækker og cremet, men smagen er der altså ikke. Der er snart flere tilbage. En mere. Så sveder her. Shit. Udseendsmæssigt til den her god ud. Lidt igen den der, man vil gerne have bare en lille smule brun nuance, eller gullig, whatever. Godt med vaniljekorn i, så ser den god cremet ud. Den smager altså ikke så godt. Den er okay, men jeg sidder sådan lidt med sådan en kage-vibe tilbage. Den er bare semi-god, altså ikke rigtig god. Konsistensen er god, men selve smagen, nej. Helt hvid. Ingen vaniljekorn i. Det kunne godt lugte noget billigt. Lad os se, hvad det kan. Det her, det må være den helt billige. Den der helt billige, klassiske brik i blå, eller hvad fanden den er. Man nærmest se sådan frostlagene ned igennem den. Den er sådan helt pakket og overhovedet ikke cremet i det. Nej, den er heller ikke god. Det her synes jeg var den bedste, eller hvad? Jeg vil fandme ikke huske en skid nu. Vinderen blev altså Irmas. Koster nok også godt deroppe af, men jeg er mest imponeret over, hvor meget forskel der er. Det er virkelig sløje. Jeg er også ret imponeret over den, jeg sagde, der smagte af fiskebutik. Det var Hansens. Så smagte jeg på den igen lige før. Smager stadig af fiskebutik. Så den her var led, og den her for Salling. De to her, det var de bedste. Det andet. Det er sgu egentlig bare sådan en halvkedelig landhandel. Der er nogle af dem, som er stinkende ringe, og nogle af dem, som er semi-ringe. Jeg er dybt imponeret over, hvor mange forskellige slags, man kom igennem, og hvor lidt af dem, jeg kunne lide. Irma og Salling, det holder. Det andet, Har du en idé til noget, jeg burde teste, så tag lige og fyr en kommentar herunder. Og ellers, så må du bare have en pissegod dag.